Halland, hun laver jo for Enhedslisten, som du øvrigt er opstillet for. Der laver du nogle rundture langs udendørs vælgermøder. Ja, det gør vi. Vi går rundt i byen, og så peger vi på de problematiske ømme punkter, som vi kalder det, som Enhedslisten synes skulle have en anden udformning end den byrådsflertal har givet det. Og nu er det jo ikke det hele, der er gennemført, men noget af det er gennemført, blandt andet det, vi ser i baggrunden, gejserne, eller som det kaldes i folkemunde, skejserne, fordi det er jo kun de rige, der har råd til at bo der. Og det er altså også det er et af de ømme punkter, vi i aften skal prøve at tale lidt om. Hvordan kunne det gå til, at sådan et havnenært byggeri med de store, brutale bygninger, det kunne gå igennem? Hvordan kunne det gå til? Ja, det kunne det blandt andet, fordi at meget af det er jo lukket inde i budgetforlig, og så kan man overhøre høringsfrister og den slags almindelig lovgivning. Og det vil sige, at demokratiet er for os et meget vigtigt punkt. Men når I sådan går rundt i byen og holder udendørs vælgermøde, ja, er det så kun ting, der skal kritiseres i? Nej, det er jo i virkeligheden af kærligheden til vores by, vi gør det. Vi kritiserer bestemt ikke kun. Der er mange ting i vores by, vi rigtig godt kan lide. Blandt andet vores gamle strøg, som er planlagt i 1200-tallet. Det strøg, det lærer vi om. Vi kan rigtig godt lide mange ting i vores by. Men når det er sådan, at man skal forandre byen, som man jo skal nu, der kommer jo nok til at stå kraner i den her by i 20 år i træk. Når man skal forandre i den grad, så skal det også være på basis af en rigtig god snak af borgere og borgere imellem. Og det er der altså ingen borgere, der føler, de har fået mulighed for. For det her, det er hastet igennem, både med midtbyplanerne, med Rådhusrokaden og også med det her havnebyggeri. Så byrådsflertallet, fordi Enhedslisten har været det eneste parti, der har stemt imod alle de her ting, så byrådsflertallet, de har virkelig fået mange fjender på den her udemokratisk omforandring. Det er jo utrolig vigtigt, at vi kan snakke og diskutere, og det kan man altså ikke, når det hele skal vedtages i løbet af for eksempel 3 uger, og der lige bliver holdt nogle små møder, hvor tingene egentlig er besluttet i forvejen. Men det er meget vigtigt, at vi kan diskutere om tingene. Er det processen, altså det er gået for hurtigt, er det utilfreds med, eller er også utilfreds med beslutningerne? Selve processen er jo meget vigtig, fordi det handler om demokrati. Ja, det gør jeg også. Men det andet, altså indholdet i det, for eksempel det med gejserne, eller skejserne og rugbrødet, som det jo kaldes, den røde bygning dernede, det er jo alt for brutalt. Det er jo ikke noget, der harmonerer med det havnebyggeri, vi har i forvejen, den der flotte toldbod, anden toldbod, vi fik bygget af Kampmann, og den skygger jo for den, og Støbgårdspakhuset og havnekontoret skygger det for. Det er, som Peter Olsen, journalist og byplan ligger, siger, det er altså alt for brutalt. Han kalder det brutalus, og det vil jeg gerne sige også, det er alt for brutalt. Så er der Rådhusrokaden. For det første koster den jo altså 500 millioner kroner. Men hvorfor skal man rive et rådhus ned, der kun har virket i 30 år, og som virker fantastisk godt endnu? Hvorfor skal man det, og så begynde at bygge et nyt rådhus? Det forstår vi altså ikke. Det går altså over vores forestillingsevne, at byrådet overhovedet kunne finde på det her. Jeg vil ikke forestille nogensinde, at vi går til valg på sådan en slags konservatisme, noget nostalgi. Jo, det kan jeg godt forestille mig. Jeg kan i hvert fald forestille mig, at vi bliver anklaget for det. Og det er så ikke første gang, at venstrefløjen er anklaget for det. Men det er jo fordi, som jeg sagde til dig før, vi elsker vores by, og vi elsker, at man kan forbinde den moderne by med den gamle by også.
Og så kan vi altså ikke forstå, at man skal smide midler væk ved at ødelægge, eller at sige, at et rådhus ikke mere skal være et rådhus, når det nu fungerer i orden, og når nu det er blevet betalt. For det er jo betalt. Men det er altså noget, vi ikke kan forstå i Enhedslisten, men at vi romantiserer, det synes jeg nu ikke. Jeg synes altså, vi ser på pengene også. Pengene kommer til at fosse ud af kommunekassen med den rådhusrokade. Når nu næste gang, næste mandag kl. 17, så skal vi jo ned til ude foran banegården, og der skal vi jo så snakke om campus og uddannelsescenter. Og hvis du er dernede, så vil du opdage, at vi er sådan set ikke imod, at der bliver bygget et uddannelsescenter og lavet et studiemiljø dernede. Vi kan ikke helt forstå, hvorfor det nuværende studiemiljø ude ved VIA ikke dur mere, for det har vi fået ved af studerende, at det gør det. Men der vil du opdage, at det er ikke kun de negative røster, det er også de positive, men det er selve processen, man har sat i gang, hvor altså borgerne er afkoblet.